Hej, jeg hedder Joachim, og jeg skal ud og lave de vildeste drengerøvsting i hele Danmark. Jeg skal mødes med de vildeste drenge og en enkelt pige. Jeg skal ud og køre mega stærkt, flyve mega højt op i luften, og jeg glæder mig som et lille barn. Hej Louis. Hej Joachim. Hej. Hvordan går det? Ja, det går fint. Hvor er Ulla henne? Ulla er blevet syg. Hun har fået skoldkopper. Så vi skal køre på den dag i dag? Ja. Holder du fast? Wow. Du bliver nødt til at cykle også. Jeg skal nok cykle. Hvad? Det går da meget godt. Det går da fint. Ikke? Vi skal ud og dyrke parkour med Jonas, og Jonas han er for sindssyg. Jeg er lidt bange, fordi jeg har set vildt mange YouTube-klip med ham, hvor han hopper ud over alle mulige sindssyge ting. Så jeg tror, det bliver sådan lidt voldsomt. Jeg håber, den adresse, han har givet os, det er sådan en legeplads for parkour-børn. Så kan jeg også lige prøve det. Okay, det er simpelthen her. Oj, oj. Kan det være ham, der står derovre nu? Hej, Jonas! Hej, Joachim. Hej, hej. Nå, det var da lige det var da noget af velkomst. Ja, ikke også? Jeg stiller lige... Så må jeg lære pusten igen. Karula her. Det så da rimelig sindssygt ud, det der. Jo, tak. Det kræver også lige lidt træning. Det der så sådan rimelig gymnastikagtigt ud. Det er også en lidt en anden stilart, kan man sige. Ikke? Det vi dyrker, der hedder freerunning, som sådan er meget nær beslægtet med parkour, men det handler mere om det her akrobatiske element. Altså at komme hurtigt fra? Det er parkour, ja. Og ja. Så når det handler om de akrobatiske bevægelser, løbe op ad vægge og sådan noget, så er det freerunning. Så er det freerunning. Ja. Og hvad er der sådan en speciel måde, man hilser på sådan i parkour-verden? Nej, altså vi plejer enten at give en krammer eller give en håndklasker. Eller... Jeg er mest altså, krammer. Jeg føler allerede, at vi er gode venner, ja. Så får en krammer. Fedt. Jeg skal lige kramme Louis. Parkour-krammer. Men Jonas, jeg har jo glædet mig sindssygt meget. Jamen lige måde. Jeg skal lære det. Det skal du. Man starter jo ikke bare med at... Altså du ser sådan rimelig fedt ud, så vi kan sanke. Hørte du altså, det, Louis? Yes. Vi kan sanke kaste os ud i det der til at starte med. Ja, vi kunne også lade være, tænker jeg. Altså det kunne vi også, hvis du er en tøsdreng. Ej, det er ikke. Nå, okay. Det er hvad jeg kan prøve. Okay, fint nok. Men er det her, vi skal lave det, eller hvad? Nej, det er det ikke. Vi går hernede i den park, der ligger her, som hedder Geoparken. Og der er en masse gode redskaber til at lære de her basale ting, og også nogle vildere ting. Og du bliver både kastet ud i noget parkour og noget freerunning. Du får lidt af det hele. Så. Ej, men ved du hvad, jeg glæder mig sådan. Det gør jeg også. Det er lige herovre. Skal vi tage vikar Ulla med? Louis, du må løbe. Og nu, Louis. Ja. Tak fordi I ventede. Det gjorde vi. Du løb bare ikke særlig hurtigt. Det er banen. Jamen, skal du ikke lige vise, hvor god du er på sådan en bane? Så kigger jeg. Jo, men jeg kan godt lige vise et par moves. Hvor skal vi starte? Det styrer du. Jamen, så kommer mig. Men Joachim, nu skal du også huske at kigge efter, fordi nogle af de ting, jeg laver nu, det er noget af det, du skal arbejde med i dag. Okay. Og det her, det er så pole area? Det kan man sige. Det er det, vi kalder et rail-stativ. Det var flot. Der er jo mega langt derfra. Der er et godt stykke i hvert fald. Er der ikke sådan en baby en, man kan starte på? Oh, jo. Nå, det er. Der er en masse spots her omkring, hvor man sådan starter stille og ud. Er det hårdt? Du står og puster lidt? Ja. Ja, det er det. Det kunne jeg godt se. Der er sådan lidt, det er sådan lidt monkey-agtigt der. Det er sådan lidt abe-agtigt. Ja, okay. Nå, Jonas, hvor starter jeg? Jeg havde tænkt mig, at vi starter med noget seriøst og med noget grundig opvarmning. Fordi at hvis du ikke er vant til at dyrke parkour, så kan der gå rigtig mange ting galt, hvis du ikke varmer alle led og muskler op. Så vi tager den nedefra og opad, og så derefter der laver vi så noget opvarmning med noget mere bevægelse, så du ligesom får gang i det der gamle kadaver. Ikke? Der er rigtig mange, der bare går udenfor, og så kaster de tid ud i det, uden i virkeligheden at vide, hvad det er, de laver. Det er godt at have nogle basisteknikker, før man kaster sig ud i de lidt svære ting. Og det er blandt andet nogle af de teknikker, jeg vil give dig i dag. Eller blandt andet det her, tænker jeg. Så har vi vores højre arm. Er du kommet til skade? Altså, jeg har aldrig nogensinde kommet rigtig alvorligt til skade. Kan man dø af det? Så skal du virkelig, virkelig fuck op. Ja. Okay, tager vi hofterne sådan. Det er jeg jo faktisk god til det her. Jamen, det ved jeg nemlig også. Så er det måske dig, der skal vise mig, hvordan man gør. Jamen, altså, jeg kan lige vise sådan en rumpa-trick. Ja, lige præcis. Og så hofterne sådan her. Så det er rumpa. Hvordan ser det ud? Prøv at se her. Du gør sådan her. Hvad? Jeg tror, vi siger, at du tager 50 armbøjninger i stedet for. Nej, det kan jeg ikke så meget. Så dør jeg. Ej, det er fint. Nå, Louis, er du med her? Hva? Ja. Og så laver vi skihop med benene og spraller med armene. Ah! Ej! Ja, lige præcis.
Så er jeg varm. Skal vi gå i gang? Ikke nu. Hvis vi går hernede i gang. Det er det, der hedder monkey, vi skal lave nu. Det var det, du lavede derovre før blærerødsrunden. Mere eller mindre i hvert fald, ikke? Og lande på benene igen. Okay. Jeg har virkelig høje forhåbninger, så jeg håber ikke, du skuffer mig. Lige præcis. Og så bare lad være med at holde hænderne nede i, når du lander på benene. Hvad gør man så? Jeg lander på Det er så sjovt ud, det der. Du er tæt på. Hop lidt med ud og lande på benene i stedet. Prøv lige at vise det igen. Og så lande på benene. Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Ja, der var den. Der var den! Det var kødt. Jeg må gerne lave den lidt længere. Hva? Ja. Ned på huk. 3, 2, 1, nu. Pis! Hvad fanden? Nu er du sådan været igennem den mest basale del af opvarmningen, ikke? For at blive rigtig klar til den første øvelse, vi skal lave, ja, så synes jeg, du skal prøve at hoppe lidt op og ned ad trappen her. Bare sådan her. Ganske normalt. Op og lande. Lige præcis. Og så prøver du igen 2 trin ad gangen, og så op. Lige præcis. Og lande. Det var smukt. Er det med krammer? Det er lige om lidt, så er det krammer og kysk. Så prøver vi at opgradere. Ja. Og tage den 3 trin. Åh, er du klar på det? Kan du hoppe helt op? Ja, det kan jeg godt. Er det noget, du vil se? Ja. Ah! Det var ikke en krammer, det der. Nej, det er ikke en krammer. Hvis man bare lige tager et step ind sådan her, så er det endnu problem. Jeg prøver bare at forvirre dig, så jeg ikke skal opvarme. Ja, det er super. Det er nemt nok. Nu vil jeg gerne have, at du prøver at hoppe så langt op ad trappen, du kan. Hvis nu jeg hopper helt op nu, så er det et langt kram. Det er fedt, vi gør det op i krammer, det kan jeg godt lide. Ej! Men det handler om, at du bøjer ned i knæene, tager armene så langt bagud, du kan, og bruger din springkraft i benene og din trækkraft i armene til at komme så langt op som muligt. Ej! Det er udmærket. Hvordan har kroppen det? Rigtig godt. Så synes jeg, vi skal gå i gang med de første ting og sager. Nå. Det, vi skal træne, det er noget, der hedder precision jump. Precision jump? Præcisionshop. Fordi det handler virkelig om at være præcis, og præcisionen den skal være helt i top. Er det noget af det første, man lærer på det er et af de første ting, ja. Det er noget virkelig basis, men okay, det er noget, som er rigtig nyttigt. Så hvis vi starter ved den her linje, så vil jeg gerne have, at du bare hopper så langt ned, du kan. Men der kunne man godt forestille sig, at nu står jeg på det ene høje hus, og så skal jeg hoppe over på det andet høje hus. Det kan man sige, og hvis du falder ned mellem her, jamen, så siger det bang. Fordi det her er jo lidt kedeligt. Det er lidt kedeligt, ja, men det er sådan, man starter. Og rigtig mange, de falder af efter 2 træninger, fordi de bare ikke orker. Men jeg siger også, hvis I gerne vil være gode, og hvis I vil derude, hvor man laver de vilde ting, ja, så bliver I nødt til at hænge i. Buk ned i knæene, sådan her. Ja. Armene så langt bagud, du kan. Og så brug din arme og din benkraft til at komme så langt frem, du kan. Ja, udmærket. Der arbejder noget over der. Lige der. Var lige der? Ja, så ligger vi den her trædems. Ja. Lige der. Trædemser, det er parkourredskab nummer 1. Du snød. Du har chance for længere med det. Kan det? Fordi når du hopper, så gør du sådan her. Hvad er fejlen der? Det er, jeg ikke bøjer benene. Bøjer jeg ikke nok i benene. Tag den helt op til dig. For du skal tænke på, jo mindre du fylder i luften, jo mere tid har du, inden du lander. Jeg fylder generelt ret meget i luften. Det er ikke så slemt. Det er ikke så slemt. Ja, meget bedre. Du lander så samme sted, kan man sige. Jeg føler ikke, at jeg ser særlig speed ud. Der er selvfølgelig stadig nogle justeringer. Prøv så vidt muligt at lande på tåspidserne. Hvorfor? Fordi at det ser mere elegant ud, og så smadrer du ikke din fod ned. Hvis du lander sådan her på hælen, så gør det ondt. Så det er meget med flow? Det hele drejer sig om flow. Ja, når du lander, så gør du selvfølgelig sådan der. Ja, det er jo flowet. Arbejder med flow. Er der andet, man kan prøve? Man kan prøve masser af ting. Du skal nå at lære position jump flydende, og det er derfor, vi går rundt til de forskellige spots her. Okay. Du tænker, at det ikke er en særlig god idé at øve position jump deropfra og ned til muren. Nej, det er et super dårlig idé. Ikke til at starte med. Nej. Men mit mål i dag, det er, at du skal lave position jump fra den første mur der ned til den platform der. Det er mit mål. Alright. Og det er overhovedet ikke urealistisk. Du bare lige stramme op. Ja, jeg skal lige stramme lidt op. Og klør på. Okay. Ja. Det kræver sådan en der. Nice. Jeg prøver lige at måle. Det passer sgu meget godt. Hvad hvis man står på den ene, fra den ene bygning til den anden, så kan man ikke måle med fødder? Så kan du så gå ned og gøre det. Nå ja, det var smart. Tæt, ikke? Ja. Så vi kan sige herfra, cirka 7 fod. Og hvor mange fod er der? Er sådan en størrelse 43. Jamen det kan vi jo prøve at måle. Nu bliver det spændende. Altså jeg tror faktisk, det er kortere. Så jeg måler lige, hvor langt jeg skal hoppe senere. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. 6 fod. Så det er faktisk kortere, end det vi har gjort. Det er meget godt. Så det burde jo være. Det burde være easy. Det burde være easy. Hvor langt er der fra den her? Jamen, det kan du prøve at måle. 8, 9, næsten 10. 9,5. Det går for, at du skal tage den korte i dag. Så tager vi lige skridtet videre, og så prøver du at lave noget position jump på de orange her. Meget let. Herover til. Ja. Sværere. Det er lidt for let, ikke? Au.
Ja. Perfekt. Jeg havde tænkt, at vi skulle bruge noget mere tid her, men mere det kører. Det kører. Ja, det kører. Nu kører det. Jeg har hørt, at man har et signaturmus, altså et move, der er ens eget. Hvad er dit? Jeg har altid været meget fascineret af sådan muskeltricks, hvor folk sidder og tænker, åh nej, nu smadrer han sit hoved. Men det gør han faktisk ikke. Hvor man lige snyder dem lidt, altså show off i bar mave. Muskelkraft, men ikke nødvendigvis i bar mave. Okay. Vi kan prøve at gå hernede til det spot her, så kan jeg vise dig. Hvad hedder det så? Det jeg laver, det er noget, der hedder Kong to Handstand. Skal jeg vise dig en almindelig kong først? Det må du gerne. Altså det kan jeg sagtens. Kong, det er ligesom en monk, bare længere. Nå, okay. Det er så sejt ud. Det er ligesom King Kong. Altså en dykkende abe. Ja, præcis. Det kan man godt sige. Altså nu er alt det her jo på engelsk. Hvor stammer parkour egentlig fra? Parkour det stammer fra Frankrig. 1700-tallet deromkring. Og det blev udviklet af en tyveknægte, så de kunne flygte fra politiet. Mart. Og det er ikke det, man bruger det til i dag. Det er rene show over for leg. Hvad står parkour for? Det er bare navnet på det, og det betyder bare sådan bevægelse. Så jeg skal til bevægelse, det lyder ikke så fedt. Det kunne lige så godt være sådan noget her. Nu er det præcis. Signature move, ikke? Og nu vil jeg gerne lige sige, den er en smule lang, den her, ikke? Om du bør gerne allerede bare gå ud på dit eget træk. Nej. Er det okay, lige skyller min hånd, fordi at, jeg har fået en bøf? Louis? Han har fået en bøf. Bøf, det er åbenbart en vabel. Men det han ikke ved, det er, at han skal hoppe her. Han skal lave sit signature move, ikke? Hoppe herover. Men der er tist lige der. Er du nervøs, Jules? Nej. Men bøf, sagde du, det er vabel? Det er sådan noget der. Har du allerede slået dig? Altså, der skal ikke særlig meget til. Når man svinger over i sådan nogle rails der, man kan få rigtig, rigtig vemmelige bøffer. Kan man ikke have handsker på? Jo, men man får det alligevel. Ja. Ja! Pas på tisset! Der er tis! Øj, du ramte ikke tisset! Hold kæft, det var flot, mand! Og så det vildt ud! Nu tænker jeg, at du skal ud der, hvor det bliver en smule sværere, men alligevel så har du også teknikkerne til at lave det perfekt. Så jeg havde tænkt mig, at du skulle op på den mur her, og så hoppe over til den der. Her, der er linken. Altså, der er det en smule kortere, hvis man går dernede. Ja, det kan jeg se, ja. Sådan her, ikke? Yes. Ej! Ja, ej, det er nok. Lige præcis. Perfekt. Så tager vi lige skridtet videre. Hvad hvis man ryger ind i den der betonklods her? Jamen, det gør du ikke, for jeg står her. Okay, okay. Tak. Hvad laver jeg egentlig her, når du kan det? Jamen, jeg har intet at gøre her. Det er man kan bare gøre sådan her. Det er nemmere. Det kan man også, men det er ikke så fedt. Nej. Man kan også bare gå udenom. Altså, på gud, det er lidt, vi hopper over, hvor gæret er højst. Det kan man sige. Der er ret langt her, faktisk. Perfekt. Det der er en velfortjent frokost. Så er der frokost, Louis. Hvordan startede du egentlig til det parkour her? En 6 års tid siden. Altså, jeg havde faktisk prøvet nogle forskellige sportsgrene før det. Men der var ikke rigtig noget af det, der sagde mig noget. Jeg gik på YouTube, og så faldt jeg over nogle clips med en masse tosser, som hoppede rundt på hustage, og den ene slog sig mere end den anden. Så jeg gik ud i min have, og så begyndte jeg simpelthen at prøve at lave nogle saltoer. Og failede lige så groft som de andre. Mm. Men på det tidspunkt kunne man ikke gå til parkour. Nej. Eller freerunning. Så man blev nødt til at lære sig selv det, hvis man gerne ville lære nogle fede ting. Ikke? Er det noget, man kan leve af? Det er det, ja. Man er ude at optræde, laver teambuilding, workshops, underviser, musikvideo, altså bliver hyret til forskellige ting, hvor de har brug for nogle spektakulære ting. Ja. Hvad er sådan det vildeste, man kan opnå? Ham, der er med i den første scene i Casino Royale, ja. Han hedder Sebastian Foucault, og han er rigtig dygtig. I stedet for at tænke på, jeg skal være bedre end ham der, ja. Så tænker man, jeg vil gerne overskride mine egne grænser. Hvad er det vildeste, du har lavet? Men hvis vi nu tænker på mine egne grænser, jeg er utrolig højdeskræk. Nå, og det er en smule paradoxalt, når man dyrker sådan noget her, ikke? Ja. Men jeg er virkelig højdeskræk. Og der var på et tidspunkt, hvor vi skulle have filmet noget, hvor jeg skulle være rimelig højt op på 2 tage og lave en salto fra det ene tag til det andet. Jeg har gjort det her 1000 gange, hvor det bare er lavere. Mm. Der er ingen forskel, men det var bare virkelig uhyggeligt. Fra et tag, der var 15 meter til det andet tag, ja. Og måske var 12? Cirka. Og lavet en salt? Ja. Der var måske 12 fod imellem, ikke? Men du ville jo dø, hvis du røg ned. Jo, det ville jeg, men igen. Det er noget, vi har trænet. Men hvorfor gammel? Hvad er det fede? Er det adrenalin? Det er adrenalinsus af en anden verden. Altså. Ja. Hvor ung kan man være for at dyrke det? Jeg har undervist en dreng, som så lige er fyldt 7, men han kan sagtens løbe op ad væk og lave salto og sådan noget. Hvad, Jonas, skal vi ikke lige spise den her færdig, og så prøve at drøne ud i byen? Jo. Louis, du skal løbe. Hallo, vent lige. Nej. Okay, vi kører. 1, 2, 3. Vi har løbet på kur, ja. Vi kan ikke cykle. Hvor langt skal vi? Jamen altså, vi kører til venstre her. Her? Der skulle være et par enkelte spots. Nej, er det her? Jamen, der er både vægge, og der er bænke, og der er det hele. Hvad med stenene? Kan man bruge dem? Der kan du for eksempel prøve at hoppe over. Er jeg klar til at komme over på en anden bane nu og lave et rigtigt... Jamen, du er født klar. Er det? Ja. Jeg havde tænkt mig nu, at nu har du lært nogle forskellige teknikker. Så jeg tænker, at nu er du klar
til at lave et lille run her i parken. Skal vi så lave kongens efterfølger? Det synes jeg, vi skal. Så jeg laver efter dig? Lige præcis. Hvornår skal jeg hoppe ud over den der? Jeg synes, at du er klar. Er ikke det? Jo. Det kan godt være, der ikke er så meget flow, men altså... Du er klar. Nu skal vi hoppe 100%. Over den der. Det er det ikke det, vi skal? Lad os gøre det. Hvordan kommer man derop? Altså, hvis man er parkourmand, så kravler man. Men skal vi ikke bare tage trappen? Kan man godt kravle? Ja, det kan man godt. Det må du godt lige vise, hvordan man gør, for det er tit tænkt over, hvordan fanden man lige kommer op over den. Og det så da rimelig nemt ud. Ja. Ja, armkræfter, armkræfter. Yeah. Joachim, nu har vi så et andet problem, og det er, at vi skal lave precision jump derfra og hertil. Og vi kan ikke rigtig komme over på nogen måde. Jeg tænker, den der jernstang. Det er ikke rigtig det, de er sat op til. Nej, okay. Så vi plejer at lave noget, der hedder cat leap. Ja. Det store problem er, at vi har ikke rigtig trænet cat leap, du og jeg. Kom så over med dig, Joachim. Så altså, du kan kaste ud i det. Jeg prøver. Ja. Yeah. Perfekt. Jeg er oppe. Så kan du bare komme op, Jonas. Hvordan har du det med det? Jeg er sgu mere bange for at ryge over på den anden side. Det er lige præcis det. Skal vi se en gang? Ja. Sådan her. Ja. Perfekt. Det krammer. Sådan. Kan du hoppe derfra? Derfra? Ja. Det kan jeg godt. Okay, så du hopper lige 3 meter herover til mig. Det gør jeg. Er du klar? Ja. Det var flot. Det var fandme flot. 2 dages træning mere på de her vægge og position og sådan noget, så kan du tage den lange der. Mener du det? Med den der? Med noget tilløb kan du sagtens tage den lange. Så hvis vi havde haft 2 dage mere, så kunne jeg godt nå at lære. Sagtens. Du har faktisk klaret det rigtig godt. Har det? Ja, det synes jeg. Jeg skal bare lige spørge dig om en ting, fordi hvis man nu sidder derhjemme og tænker, hey, det her, det gad jeg fandme godt at prøve. Jamen, så synes jeg, at man skal skaffe sig noget ordentligt tøj. Noget bevægelsesfrit tøj, ligesom de her store bukser, ikke? Og nogle rigtig gode sko, hvor der er noget godt grip i, hvor man ikke glider. Og så er det bare ind i en gymnastiksal, ude i en park som den her, i gang med noget træning. Og så husk på en ting. Ja. Ikke kaste ud i nogle ting, som man ikke har styr på. Altså man kan selvfølgelig godt gå ned på legepladsen og prøve, men man kan godt få noget undervisning også, ikke? Der er forskellige hold inden for parkour og freerunning. Jeg tænker på at starte, men jeg tror, at der sidder mange derhjemme og tænker, at vi vil gerne starte til det her. Og mest fordi jeg var så god. Jamen du er det nye forbillede. Ja, det tror jeg er sikker på. Tak for i dag. Selv tak. Ja, nu er det krammer. Ja, ikke? Rigtig fedt. Skal vi tage den lette vej, eller skal vi gå udenom? Den lette vej, det er at gå udenom. Jeg vil sige, at parkourmåden er det ikke fedest. Klar. Så lad os gøre det. Tak for i dag. Ja, selv. Hold Louis. Kom nu, hop. Kom nu, vi skal hjem. Hvis du kunne tænke dig at prøve kræfter med parkour, så gælder det om at finde en bane, der er tæt på dig, og så kan du få en gratis prøvetime. Og er det så noget for dig, så kan du tilmelde dig et hold, hvor du kan få ordentlig instruktion i at komme sikkert i gang, inden du begynder på at lave de helt vilde trick. Du kan få undervisning fra du er 7 år gammel, og en sæson koster omkring 800 kroner. Der findes både indendørs og udendørs parkourbaner rundt omkring i hele Danmark. Det er gratis at bruge banerne, men ellers er pointen med parkour, at man skal bruge hele byen som sin legeplads. Når du har fået lidt begyndertips, så kan du hang op i vennerne og øve dig på parkour præcis der, hvor du synes, det er sjovest. Men et godt råd er, lad være at gøre noget, du ikke er klar til. Det kan være rigtig farligt. Du kan læse meget mere inde på dr.dk/ultra. Parkour, jeg havde ikke regnet med så meget i starten af dagen. Tænker, hvad er det? Hvor sjovt kan det være at hoppe fra sten til sten? Men det er faktisk mega grineren. Hvis man er sådan noget akrobatisk og godt kan lide alt sådan noget med saltspor og sådan noget, start til parkour. Det er måske ikke lige min kop te. Altså, jeg tror hellere, jeg vil have en eller anden stor motor, jeg kan sidde ovenpå, eller et eller andet, der går alt for stærkt. Jeg vil sige, fra 0 til 10 parkour op, der skal den alligevel, der sniger sig op på en 6'er. Det var ret sjovt, men meget positivt overrasket, og så er det mega fedt at løbe rundt med, der hedder Jonas, som var mega god. Hvad synes du, Louis? Jeg synes, du mangler lidt flow, hvis vi skal være helt ærlig. Jeg snakker om. Jonas sagde, jeg havde masser af flow. Nu skal vi hjem, Louis. Vil du hoppe op bagpå? Ja, nej, vil du hvad? Nej, vil du hvad? Det er dig, der sidder foran. Du var så doven, da vi cyklede hen. Holder du kamera? Ja, så giv mig kamera.